syd. Vi slutter med begyndelsen på en rejse, som ender langt ud i rummet, og som blev skudt i gang for under en time siden. Ignition and lift off. Her letter det ubemandede amerikanske rumskib Juno med kurs mod Jupiter. Med ombord er tre Lego-figurer udført i aluminium. Med på turen er også et avanceret dansk stjernekamera, som spiller en nøglerolle for missionen. Efter planen når Juno Jupiter i 2016.